skal vi til en ganske anden debat. Det skal handle om en videoinstallation af den danske filminstruktør Thomas Vinterberg, som er blevet fjernet fra et mindesmonument i Berlin efter protester fra tyske homoseksuelle. Monumentet blev indviet i 2008 til minde om dræbte og forfulgte homoseksuelle under 2. verdenskrig. Og kigger man ind i det, har man indtil nu kunnet se en video af 2 mænd, der kysser hinanden. Og det er så manden til venstre i billedet, som er den kendte danske designer Jim Lyngvild, der har skabt debatten og vrede blandt tyske homoseksuelle. En dansker, som har besøgt Berlin, har nemlig oplyst til et tysk blad for homoseksuelle, at Jim Lyngvild, altså ifølge danskeren, tidligere har udtalt sig både racistisk og homofobisk. Og det er så den debat, som vi tager nu her med mig. Både Jim Lyngvild, velkommen til, og også dig, Ulrik Frost. Du er debattør og studerende og selv homoseksuel, og så er du den dansker, som jeg lige omtalte her, der under et besøg i Berlin tippede det tyske blad om Jim Lyngvild. Så lad mig starte hos dig, Ulrik Frost. Hvorfor gjorde du det? Jeg skal først lige sige, at jeg er biseksuel. Okay, undskyld. Grunden til, at jeg synes, at den her sag er vigtig, det er fordi, at jeg synes, homofobiske holdninger, de skal bekæmpes. Og jeg synes, når vi har så stort et problem i vores samfund med homofobi, så synes jeg, at hver gang vi møder holdninger som dem, så skal vi gå i clinch med dem. Og det var derfor, jeg oplyste tyskerne om, at der på det mindesmærke over op imod 15.000 homoer, der døde under holocaust, er afbildet en dansk skuespiller, som har udtalt sig homofobisk, racistisk og sexistisk. Det skal vi gøre op med. Jim Lyngvild, hvad siger du til den anklage, altså videoinstallationen er blevet fjernet, fordi at du er homofob? Jeg synes jo, det er noget af det morsomste, jeg nogensinde har hørt, al den stund. Jeg jo selv er homoseksuel. Jeg er gift med min mand Morten. Vi lever et dejligt liv på Fyn. Og ordet fob betyder jo angst for. Den stund skulle jeg så være angst for homoseksuelle. Og det er jo ikke sådan, så hver gang jeg kigger på min mand, så er jeg ved at falde ned af stolen af skræk. Så der er jo noget her, der klinger lidt hult, og som jeg virkelig må have uddybet fra hr. Frost. Ja, fordi det er vel et af flere spørgsmål, der rejser sig her. Altså, hvordan kan man være homofob i dine øjne, hvis man selv er homoseksuel og lever i et homoseksuelt forhold? Her kommer et citat, som Jim Lyngvild han har sagt. Det er et direkte citat. Især homoseksuelle mænd har en tendens til at være de største kællinger, når det kommer til at føle sig forfulgt og indtage offerrollen. Jim Lyngvild han er eksemplet på, at man sagtens både kan være bøsse og kan være homofob. Men man bliver vel ikke homofob af at udtale sig kritisk om for eksempel andre homoseksuelle mænd? Altså, det er vel bare en kritik? Når man generaliserer en hel befolkningsgruppe og tillægger dem særlige holdningsmønstre alene ud fra en seksualitet, så er det at dømme dem på deres seksualitet og ikke dømme dem som individuelle mennesker. Det er det, der er problemet, og det er det, der er homofobiens kerne. Jim Lyngvild, kan du forstå den kritik? Nej, det kan jeg ikke. Altså, jeg har faktisk en artikel her fra BT, hvor at turisten, som nu er hr. Frost, bliver citeret, og der står der: turisten gjorde samtidig mediet opmærksom på, at Jim Lyngvild ikke har typiske homoseksuelle holdninger, og tidligere har udtalt sig kritisk om netop homoseksualitet. Mediet, som så er det tyske medie, har draget sig frem til Lyngvilds politiske overbevisning og fundet ud af, at han har et åbent venskab med Pia Kjærsgaard og tidligere har støttet Dansk Folkeparti. Det har fået det tyske medie til at udpege ham som både racist og homohader. Og når sådan noget kommer på bordet, så sætter vi faktisk lige pludselig både homoseksuelle ud af spillet. Vi sætter også det her mindesmærke ud af spillet. Og så er der en helt anden debat i gang her. Og det handler om, at vi har en grundlovssikret ret i Danmark til at måtte tænke, hvad vi vil, sige, hvad vi vil. Og det har jeg gjort. Altså, at jeg udtaler mig og siger, at en stor gruppe af mandlige homoseksuelle opfører sig en lille smule skabagtigt, når de gang på gang trækker det her kort som værende ofre. Fordi man må ikke sige noget negativt om homoseksuelle. De må godt have lov til at sidde og himle op og kalde kvinder, eller kalde hinanden for fisser og kusser og grimme ord, der er så nedsættende om kvinder. Men når nogen formaster sig til på nogen måde at sige noget som helst negativt om dem, eller bare sætte spørgsmålstegn ved deres opførsel, så farer de i flint. Men Jim Lyngvild, her taler vi om et monument for homoseksuelle, der er forfulgt. Jeg vil godt lige prøve at bringe et andet citat op, også som du også tidligere har sagt, hvor du blandt andet siger: jeg bryder mig sgu heller ikke om homoseksuelle. Jeg bryder mig i hvert fald ikke om det her, nu er jeg homoseksuel, og se hvor spændende jeg er. Nu skal jeg bare have din respekt. Men altså, du siger jo direkte: jeg bryder mig sgu heller ikke om homoseksuelle. Hvordan passer det ind i et monument over forfulgte homoseksuelle? Altså man kan sige, bryder mig ikke om homoseksuelle.
Nu er jeg ikke sådan et menneske, som skærer alle homoseksuelle over en kam og siger, nu er de alle sammen ens. Jeg bor på Fyn, er totalt borgerlig og mega kedelig, og jeg kan se på Ulrik Frost, at han ynder at have sex med rigtig mange mænd, især heteroseksuelle mænd. Det har han været i flere avisartikler og tv-indslag omkring, gerne ude i parker, og ynder at fortælle om det. Det er hans måde at være det på. Hans måde kan være lige så god som min. Det er ikke min måde, men vi skal virkelig passe på her, at homoseksuelle ikke bliver gjort til en stor gruppe, hvor man kan putte alle sammen ind i, og så kan man sige, sådan er vi, og det her, det er den gængse måde at være bøsse på. Fordi det er jo lige så forkert som, at der er en gængs måde at være muslim eller med islam at gøre. Og det er jo det, jeg synes, Ulrik han faktisk er med til at gøre lige nu. Sætte alle bøsser ind i én kasse, og sådan skal man behandle os, sådan skal man tiltale os, og tiltaler du os anderledes end det, så er du ond og modbydelig. Og det synes jeg er en lille smule fattigt. Ulrik Frost. Det er lige præcis en udtalelse og en kommentar som den der gør Jim Lyngvild uegnet til at være ansigtet på et mindesmærke over op imod 15.000 mennesker, der led den voldsomste død, levede under de kummerligste forhold, blev gasset og brændt. Han kan ikke være ansigt på deres gravsten. De fortjener mere respekt. Det gør de simpelthen. Og det her det er en sag, der er vigtigere. Hvorfor skal du bestemme, hvordan man skal være homoseksuel? Er det her ikke netop en debat om, at man ikke skal blive forfulgt afhængig af, hvad man mener og hvordan man udtrykker sig? Jim Lyngvild, han anklager mig for at anklage hans racisme og hans homofobi. Jeg anklager hans homofobi. Jeg synes aldrig, homofobi skal være i orden. Jeg synes altid, vi skal sige nej til det. Og det synes jeg, det mindesmærke skal markere. Jamen, og det er derfor, jeg synes, at den her sag er vigtig. Han har udtalt, og jeg citerer, især homoseksuelle mænd har en tendens til at være de største kællinger, når det kommer til at føle sig forfulgt og indtage offerrollen. Hvis der er nogen, der har ret til at indtage en offerrolle, så er det de homoseksuelle, der led den forfærdelige død. Og det er den arv, og det er de systemer, og det er de strukturer, som stadigvæk spiller igennem i vores samfund. Hver 5. LGBT-person i Danmark har overvejet selvmord inden for det sidste år, og påstå, at vi ikke har et problem med homofobi, det er en løgn. Og påstå, at det ikke har konsekvenser, og udtale sig homofobisk, det skal ikke være gratis. Det skal det simpelthen ikke. Undskyld, der er jo stadig et element her, som handler om, at jødeforfølgelsen og forfølgelsen af homoseksuelle og forfølgelsen af politiske trosretninger under 2. verdenskrig, det var fordi folk var på en særlig måde, eller de sagde nogle særlige ting. Og det du siger her er, at man må ikke være homoseksuel på den måde, som Jim Lyngvild er. Modarbejder du så ikke dit eget argument her? Jim Lyngvild har lige sagt i det tidligere indslag, at jeg elsker at dyrke sex med mange mænd, at jeg gør det i parker, og jeg gør det, som jeg har lyst til. Det er fuldstændig rigtigt. Men jeg vil ikke dømmes på grund af min seksualitet. Jeg vil ikke dømmes, fordi jeg udlever den på en særlig måde. Og det er lige præcis det, der er kernen. Mennesker er mennesker, og vi skal se dem som mennesker. Der har Jim Lyngvild som offentlig person også et meget, meget stort ansvar. Jim Lyngvild. Jeg synes, det er så vidunderligt det her, for han sidder jo og siger stik modsat det, som han anklager mig for at være. Jeg må ikke være mig. Jeg må ikke have mine holdninger. Jeg må ikke stemme Dansk Folkeparti, hvilket jeg ikke gør. Jeg er medlem af Konservative nu. Men jeg må ikke være den, jeg er. Men han må dyrke sex i parker. Han må gøre alle de her ting. Så jeg er åbenbart forkert homoseksuel, og han er helt rigtig homoseksuel. Og hvis det er at være rigtig homoseksuel, som, altså det skal lige siges, den mand, der har skrevet artiklen om mig i den tyske, han er dansker i den tyske medie her, han har en Facebook-profil, hvor han ligger med hænder op i numsen, med dyremasker på, med SM-udstyr. Hvis det er den rigtige måde at være homo på, eller hvis det er at dyrke sex med alle mulige heteroseksuelle mænd i parker, undskyld mig, så må I hellere skyde mig og hælde mig i Københavns Havn, for så vil jeg kraftsparke mig hellere være noget andet. Ulrik Frost. Det er igen lige præcis en kommentar som den der, at udskamme mennesker, fordi de har en særlig seksualitet, går med hundemasker, har hænder i røven. Det er lige præcis sådan en kommentar, der gør Jim Lyngvild uegnet til at være ansigt på et monument over ofre. Udskammer du ikke også ham, så han ikke kan være med i en video omkring homoseksuelles forfølgelse under 2. verdenskrig ved at være som han er? Jim Lyngvild må have lige præcis de holdninger, han vil. Det må han jo tydeligt sige. Han må have lige præcis de holdninger, han vil. Ligesom jeg har lov til at anklage hans holdninger. Det eneste, jeg gør, det er at anklage hans holdninger. Jeg anklager ikke ham som person. Jeg anklager hans homofobiske udtalelser. Fordi jeg er dybt uenig i homofobi. Der er Jim Lyngvild og jeg væsensforskellige. Jeg tror ikke på homofobi som et middel til noget som helst. Lad os bare lige få det på plads, Jim Lyngvild. Ja, men homofobi, det er fordi, at Ulrik bruger homofobi som sådan en floskel. Homofobi er angst for homoseksuelle og tale kritisk om, at visse homoseksuelle sætter et lidt negativt ladet billede på, hvad homoseksualitet også kan være. Jamen, det er jo ikke homofobi, det er bare kritik.
Og vi må altså godt tale kritisk om hinanden. Vi må godt, når vi har et sted som Facebook, som er en offentlig sted, hvor børn kan kigge, hvor forældre kan kigge, og man ligger med hundemasker og hænder op i numsen, og hvad fanden der er, så må man altså godt være en lille smule kritisk og sige, at det er det her, som er homoseksualitet, som I så åbenbart projicerer skal være homoseksualitet. Homoseksualitet. Ja. Homoseksualitet er ikke en ensidig størrelse. Homoseksualitet er alle de handlinger, som de mennesker, der kalder sig homoseksuelle, praktiserer. Derfor kan du ikke dømme en mand på hans seksualitet. Du skal se ham som et individ. Jeg dømmer Jim Lyngvilds udtalelser. Jeg dømmer dem som homofobiske. Hvis ikke vi i et demokrati af 2017 kan anklage mennesker, når de er homofobiske, når de udtaler sig homofobisk, hvornår kan vi så? Altså, jeg vil lige sige her, hvis man ikke i 2017 har lov til at stemme på det parti, man har lyst til, have de venner, i mit tilfælde Pia Kjærsgaard, som rigtig gode venner, uden at man skal anklages for racisme og homofobi, så står verden ikke længere, hr. Frost. Min største drøm, det er at blive venner med Pia Kjærsgaard. Min største drøm, det er at blive venner med dig, fordi jeg gerne vil dialogen, og fordi jeg gerne vil gå i clinch med dine homofobiske holdninger. Det er ikke dig som person, det er dine holdninger. Jeg tror, vi tager diskussionen, og jeg synes, at det er en interessant diskussion, og det er bare sådan, nogle gange også her på News, at vi simpelthen løber tør for tid. Sådan er det. Jeg beklager begge to. Men god diskussion, Ulrik Frost, Jim Lyngvild. Tak skal I have, fordi I var med her til aften.